Jeg gjorde det dummeste nogensinde og købte mig et suit, uden at prøve det, fordi jeg var for doven. Og prøv at se, hvad jeg kom hjem med. Et par shorts, og det går jo ikke, når jeg skal til et bryllup. Heldigvis var jeg ikke den eneste, der synes, at det her, det ikke går. Fordi Suit Club, de ringede til mig og sagde, at det går jo ikke. Man kan ikke have shorts på til et bryllup, så de inviterede mig ned, så vi kan finde et ordentligt suit. Ej, der er så mange flotte. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal vælge. Jeg har fundet 3 forskellige sæt, og jeg tror virkelig, at det bliver fuldstændig umuligt at vælge. Jeg har aldrig følt mig så lækker. Skal det være sæt nummer 1? Ej, jeg ligger. Sæt nummer 2. Ej, nej. Eller sæt nummer 3 med vest. Så fik jeg valgt sættet. Tusind tak til Suit Club. Lad os skynde os hjem, så vi kan se, hvilket sæt jeg valgte. Det blev simpelthen sæt nummer 2, som jeg valgte. Nej, hvor det spiller. Jeg har aldrig nogensinde følt mig som en 10 ud af 10 før i dag. Tusind tak til Suit Club for hjælpen. Nu kan jeg virkelig komme til bryllup og ligne en million. Tusind tak.